lave neglelimer. Så jeg bruger egentlig bare den her sådan fra W7. Og nu skal jeg bare lige måle sådan min negle, hvorfor den passer til hvilken negle. Så den her passer godt til min tommelfinger. Nu har jeg gjort det. Og nu skal jeg bare vælge en negle, jeg vil have på. Okay, jeg har fundet den her virkelig, så er det sådan en pinkagtig farve. Den er mere pink i virkeligheden end på kamera. Så. Men nu skal jeg bare lige tage neglelakken på neglene. Nu har jeg taget neglelakken på. Og nu ser min helt sådan. Så jeg går lige ud og vasker den. Og nu skal jeg rense min negle med neglelak fjerner, men sådan, det gør bare sådan, at mine negle bliver renere. Så har jeg gjort det. Nu skal jeg bare gøre sådan her. Men vi ses i part 2.